Mørket har lagt sig ind over Ishøj Lægecenter. Sådan har det været siden fredag den 1. oktober, hvor læge Peder Frandsen fik sig noget af en overraskelse, da han mødte på arbejde. Fredag morgen kom jeg klokken 6:30, og der var flyttefolk i gang med at rydde al vores udstyr og PC og telefoner. Det hele, det var de i gang med at rydde ud. Og det var direktøren for det firma, som vi har samarbejdet med, og som kommunen og regionen havde håbet på, ville kunne klare den opgave og sørge for det praktiske og det økonomiske. Men det kunne de ikke, fordi de er angiveligt ved at gå konkurs, det firma. En stjerne foran indgangen til Læger Sundhedscenteret vidner om, at det ikke er mere end et år siden, at dørene åbnede til Ishøjs nye sundhedshus. Vi er rigtig, rigtig kede af det, der er sket selvfølgelig, fordi det er patienterne, det går ud over her, og det kan ingen jo være interesseret i. Jeg ved ikke, om firmaet er gået konkurs, men de valgte i hvert fald at tømme lokalerne i fredags, og efterlod lægen tilbage uden møbler, og med patienterne stående og dørene banket på, uden at kunne komme ind til deres læge. Og det var selvfølgelig stærkt frustrerende for særligt patienterne. Og det vi gjorde var så at tage kontakt til lægen, som er ham, der skal blive her, og skabe et lokale til ham i det, der så er vores del af lokalerne derovre. Så han har siddet i vores sundhedsdel af lokalerne siden fredag. For læge Peder Frandsen og hans personale har det været noget af en udfordring at få dagligdagen til at fungere. Telefoner, computer og laboratorieudstyr var pludselig ikke længere tilgængeligt. For eksempel ikke lave små operationer, fordi vi kan ikke sende prøver ind. Ikke? Vi kan heller ikke tage blodprøver, som vi plejer at gøre, men der sender vi så ud. Altså der, hvor vi skal have taget blodprøver, der beder vi patienterne om at tage ind forskellige steder og få dem taget, og så får vi svaret. Ikke? Og der får vi allerede svar på de prøver nu her. Ikke? Men vi vil jo gerne tilbyde at tage prøverne her, og det kommer vi også til fremover. Ikke? Men lige nu kan vi ikke. Og hvordan er det for dig personligt? Har det været en stressende tid? Eller jamen, det har været meget stressende, ikke? Fordi jeg må jo sidde og alle de, jeg skriver alting op på papir, og så må jeg jo efterfølgende lægge tingene ind. Nu har det jo ikke været let for Ishøj Kommune at tiltrække læger hertil, nej. Så det er jo også virkelig unikt, at der overhovedet er en læge her. Altså, hvad vil I gøre nu for ligesom, at han bliver ved med at være interesseret i at være her? Jamen, vi vil følge sikre os første omgang, at han får en lejekontrakt, som gør, at han kan vende tilbage til de lokaler, han har været i hidtil. Og vi ved så også, at han har en læge med på vej ind ad døren, så de bliver to læger derovre her meget snart. Og der er så jo et plads til en tredje læge derovre endnu, så når der kommer flere patienter, skal der så også en tredje læge ind. Så lige nu ser det forholdsvis lyst ud, selv i en kaotisk tid, at sætte ud til, at vi får to læger ind i lokalerne her meget snart. Heldigvis har den kaotiske situation ikke skræmt læge Peder Frandsen. Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke, fordi jeg har været her. Altså, selvom de har fjernet tingene, så har jeg været her hele tiden, ikke? Og det samme har personalet. Nu får vi ingen løn, men det får vi nok i længden. Og vi får sendt vores regninger ind til sygesikringen, så vi skal nok få gang i det igen. Men det har selvfølgelig været kaotisk, og specielt for patienterne har været kaotisk, for de har jo ikke vidst, hvad der foregik, vel? Men heldigvis har de været, altså patienterne har jo været meget velvillige og imødekommende, for lige så snart de ved, hvad det er, der sker. Hvis du skal ringe til læge Peder Frandsen, så har han nu fået nyt telefonnummer og kan træffes på 53 37 69 79. Vi eksisterer stadigvæk, ja. Så I slipper ikke så lidt af os. Så har jeg registreret, at du er kommet godt, og du havde også.